tak, fordi vi måtte præsentere lidt fra klinikken her i dag. Jeg repræsenterer Hanne Tønnesen, og jeg prater dansk, og jeg håber, at I forstår. Og hvis det er vanskeligt, så ræk op handen og fråga, om det er noget, som er uklart. Men jeg kommer fra en klinisk centrum for helsefremjende vård, og der jobber vi med helsepromotion inden psykiatrien blandt andet, og det er det fokus, vi har i dag. Men vi gør også helsepromotion på andre områder. Det er blot for at illustrere, hvem vi er. Jeg skal ikke læse op alle navnene, men vi er nogle seniorforskere, og vi er nogle yngre forskere, og blandt dem er vores Ph.D.-studerende, og det er blandt andet et af de projekter, som den her præsentation har lidt fokus på. Så er vi nogle projektsjuksköterske og juniorforskere, og så har vi nogle forskningsmedarbejdere, som koordinerer for alle grupperne. Og det her blot for at illustrere, at vi jobber med helsepromotion inden psykiatrien, men vi har også til eksempel fokus på rygstop ved operation. Så det er egentlig et lidt bredt perspektiv, vi har på klinikken. Men helsepromotion inden psykiatrien, hvorfor er det overhovedtaget relevant at titte på? Det her studie, som er i British Journal of Psychiatrics, eller Psychiatry, et relativt nyt studie, har just berettet, at blandt patienter med psykisk uhelse, der finder man en 2-3 gange øget mortalitet, sammenlignet med befolkningen generelt. Og denne øget mortalitet, en del kan tilskrives medicinske sygdomme, i hovedsagen respiratoriske, kardiovaskulære sygdomme. Så der er god grund til at titte på helsepromotion i denne gruppe. Den forventede livstid inden gruppen af patienter med psykisk uhelse er fortfarande også betydeligt lavere end blandt befolkningen generelt. Så der er god grund til at titte på, om man kan gøre noget for de her patienter. På denne baggrund har vi valgt at kartlægge, hvordan det ser ud med helseriskfaktorer blandt 350 alkohol- og drogberoende patienter. Vi har tittet på helseriskfaktorer og fandt, at 77% var røykere. Jeg ved ikke, hvor mange røyker generelt i den svenske befolkning. Ved I det? Jeg tror, det er ungefær 12%. 12%. Så tænk, det her det er en vældig stor skillnad set i forhold til den generelle befolkning. 56% lider af overvægt eller underernæring. 38% er fysisk inaktive. Og hvis man ser på, hvor mange har blot en af disse helseriskfaktorer, så er det 91%, men hele 51% har faktisk 2 eller flere af disse helseriskfaktorer. Vi har også kartlagt, hvordan det ser ud med somatiske sygdomme samt sygelighed hos disse alkohol- og drogberoende patienter. Og der ser billedet ud, som I kan se her. 42% har hjertesygdom, 24% har lungesygdom, 27% leversygdom, 6% diabetes. 68% har en eller flere sygdommer, og 24% har 2 eller flere af disse sygdommer. Så disse patienter er også har samsyklighed, som er relevant at titte på. Vi valgte derfor at igangsætte en interventionsstudie, hvor vi ville se på livsstilsintervention, hvor vi faktisk tog både kost, røgning og motion
som del af interventionen. Og i forbindelse med det har vi oplevet stor interesse fra både patienter og fra ledning og personale inden psykiatrien. Og selvfølgelig fandt vi jo, at det var vældig relevant grundet de her risikfaktorer og samsykkeligheden. Og vi antog, at det var en stor potentiale for forbedring ved at gå ind og gøre denne her integrerede livsstilsintervention. Og studiet hedder VIP-studiet. Det kan både stå for Very Important Patient, men i forhold til livsstilsinterventionen tænker vi, det er et Very Integrated Program, fordi vi ser på de her 3 livsstilsfaktorer hos alkohol- og drugberoende patienter. Og det er intervention, som gives i tillæg til den vanlige alkohol- og drugbehandling, som de får. Så nu er vi gået over til, at vi vil udvurdere effekten af det her Very Integrated Program, hvor vi intervenerer på rygning, på kost og på motion hos alkohol- og drugberoende patienter, som er i vanlig behandling. Og vi har inkluderet 215 patienter i det her studie. Og vores hypotese for studiet, det er jo, at ved at give den her integrerede livsstilsintervention i tillæg til den vanlige behandling for alkohol- og drugberoende, kan vi forbedre patienternes funktionsniveau. Hvis I ser den røde linje, det er den linje, hvis man er under den, så har man behov af hjælp. Er man over den, så skulle man kunne klare sig selv. Og vores hypotese er som sagt, at vi med denne her integrated program skulle kunne forbedre funktionsniveau både før, under og efter behandling hos de her patienter. Det er et randomiseret studie, som pågår i Malmø inden psykiatrien. Vi har inkluderet 215 patienter, og de er blevet randomiseret til at få den her Very Integrated livsstilsintervention eller til en kontrolgruppe, hvor de får standardbehandlingen inden psykiatrien. Vi følger op på patienterne ved 6 vejer. Det er der selve livsstilsinterventionen slutter, men vi følger dem op til 2 år efter interventionsafslutning. Så vi får data på, hvordan det går de her patienter, også på længere sigt. Som sagt, så er vores inklusion afsluttet, og vi holder på nu og skal analysere data fra det her studie. Så tyvärr kan jeg ikke præsentere resultaterne. Dem får I sikkert på et senere tidspunkt. Men selve interventionen, som sagt, vi prater med patienterne om rygning, fysisk inaktivitet, underernæring og overvægt, afhængig af hvilket problem de har. Vi prater også med patienterne om samsykkelighed. De får et undervisningsprogram omkring samsykkelighed, kroniske medicinske sygdomme, og hvordan man håndterer dem i hverdagen. Det her, det er et systematisk review, som just er kommet i British Medical Journal. Det er vældig interessant derfor, at det har gjort et review af observationelle studier, der man har set på patienter, som fortsat med at rykke, og patienter, som slutter at rykke. Og man har set på skillnader i depression, angst, stress, og positive känslor. Og man finder, at det at slutte rykke ser ud til, at der er en signifikant skillnad mellem dem, som slutter rykke og dem, som fortsætter rykke. At det at slutte rykke reducerer depression, det reducerer angst, og det reducerer stress, og det forbedrer ens känslor af positivitet. Og det er en skillnad, som er lige store hos somatiske patienter som hos
de studier, hvor der indgik patienter med psykisk uhelse. Så det er jo, ser jo ud til, at der er potentiale for vældig store vinster ved de her livsstilsinterventioner i denne patientgruppe. Så vinsterne kan være uvurderlige eller uregnelige. Jeg kender ikke helt det ord, men i hvert fald vældig bra vinster tyder det på. Vi kan forhindre uhelser. Patienterne kan stærkes. De kan få en bedre, kan man sige, styrke til at håndtere deres liv. Vi har indtil videre i hvert fald set positive patienteksempler på dette, men det er jo rent anekdotisk på nuværende tidspunkt, i og med at vi jo ikke har slutanalyseret vores resultater. Men jeg tænkte, der var en slide mere med numre, hvorpå der var telefonnummer, om I er mere interesseret i at høre om den her intervention, eller om I som personale kanskje måtte være interesseret i rygstop eller andet. Men jeg tror, de numre, de var på den oprindelige, dem har du. De kommer efter Johanna kommer og fortæller lidt mere om, hun fortæller lidt om praktiske erfarenheder med at give intervention til de her patienter, og kan man sige samarbejdet med patienterne i løbet af interventionsperioden. Ja, det var slut for mig. Tak.